fucking se det her sted. Jeg vil andre kendte med. Jeg er klasselærer i 9. B, og det har været siden de startede som små møger i 6. klasse. Det har jeg personligt fået rettet op på. Det er jo en skøn klasse, selvom vi har haft vores op- og nedture, især i 7. klasse. Men jeg er rigtig glad for alle eleverne i 9. B, især Markus, han er sådan en dejlig dreng at have i klassen. Godmorgen, 9. B! Godt, den tager vi så lige igen. Godmorgen! Juhu, det er væk! Godmorgen, Helle! Du skal lige være opmærksom på din tyggegummi. Vi har haft om romantikken, og I skal alle sammen kunne de skønlitterære træk for romantikken, som jeg har lagt ud til jer på intra. Godmorgen, Mathilde. Du skal lige være opmærksom på, at vi møder klokken 5 minutter over 8 og ikke kvart over. En anden gang må du godt lige blive ude. Undskyld, du kommer for sent, søde Helle. Det er i orden. Altså, Helle, hun tager rigtig ofte vores tyggegummi. Ja, det kan også være ret irriterende. Det er stimorol, du har her. Det er simpelthen bare min yndlings. Jeg tager lige sådan et stykke. Altid når jeg har lidt kaffe ånden, så kan jeg godt lide lige at få et stykke tyggegummi. Men altså, man kan jo sige, at jeg gør det for elevernes egen skyld. Altså, de tilbyder mig det jo. Helle, hun har det med at fortælle mamma sit privatliv og sine meget fantastiske børn. Malte, han var simpelthen så dygtig her i weekenden. Han var til fodbold, og han scorede bare alle mål. Altså, jeg har faktisk nogle billeder af det på sådan en prop. Jamen, du skulle næsten se dem. Jeg er mor til Malte og Sille, og så har jeg 4 bonusbørn. Dem er jeg utrolig stolt af at se dem. Man kan se, at hun ikke sød, det vi ligner hinanden. Og så mødte jeg jo Sebastians mor i byen her i lørdags. Det var simpelthen så hyggeligt, men altså, vi har en forståelse af, at hvad der sker i byen, det bliver i byen. Det sker nogle gange, at jeg møder nogle forældre, for eksempel i byen. Der har dog været få akavede situationer, hvor jeg har mødt nogle forældre til nøgenbadning i vinterbadeklubben. Ja, og så i øvrigt, så kender hun også hele Aarhus. De fleste vil nok mene, at jeg kender mange i Aarhus, men i virkeligheden er det jo Aarhus, der kender mig. Jeg er for kendt til det her sted. Og at nogen har en idé om, hvad budskabet er i den her historie. De samme 3 igen. Kom nu lige lidt her, 9. B. Altså, skal det bare være dem, der sætter dagsordenen? De frustrerer mig helt vildt, når de ikke rækker hånden op. Det værste, der kan ske, det er, at de svarer forkert. Og altså, bare de har deres argumenter i orden, så kan der ikke ske noget ved det. Til næste gang skal I lave de 60-siders grammatik, jeg har givet jer. 9. B, husk lige næste time, skal vi lige skrive engelsk stil. Vær klar. Nej. Inge! Og jeg kan se, at I skal have min kæle i næste time. Så vi ses. Jeg er så engelsklærer i 9. B. Normalt lever jeg i meget afslappet tilstand. Find jeres computer frem og lav noget grammatik. Altså, Michaelis timer er sådan sjældent særlig varierende. Enten så laver vi grammatik, eller så læser vi en artikel. Ja, så har vi set Mean Girls et par gange.
Hvad synes du om Michaelis obsession med Mean Girls? Det er bare tydeligt så, at det ikke kun er hans spraytan og hans hårprodukter, der gør, at han er en teenage-pige, så er det også hans filmvalg. Ja, Nina B., nu skal vi jo se Mean Girls igen. Det er jo en klassiker. Vi kan lære en masse om skolesystemet i USA. Nej. Film er en rigtig god måde at lære på, men eleverne er jo bare hele tiden til Mean Girls. Det, jeg hader allermest, det er at printe kopiark. Det er selvfølgelig slemt, at regnskoven bliver fældet, men endnu værre er det, at jeg skal gå hele vejen ned i kopirummet. Timen er begyndt for 5 minutter siden. Er I også sådan, at de andre lærers timer er bare lige glade? Hvor mange har lavet lektier til i dag? 5 ud af 22 mennesker, det er simpelthen ikke godt nok, 9. B. Hvis jeg selv skal sige det, så er jeg en meget tålmodig tysklærer i 9. B. Der er bare nogle ting, jeg ikke synes er godt nok. Når de ikke får lavet deres ting, når de har parfume på, og når de pludselig skal til tandlæge i 9 timer. Find den i akutgemagte, som de hjælper sig i den, og husk, at det er helt i orden at sige noget forkert i tysk. Bare snak pølsetysk i stedet. Pølsetysk er en meget stor del af vores undervisning. For mig gør det egentlig ingenting, at eleverne snakker pølsetysk, men de har haft tysk i 4 år nu, så det skal simpelthen til at sidde. Dürfen ikke en wieder ohne unge. Kannst du nicht der akkusativ, bist du virkelig dum. Dum. Velkommen til Medina. Velkommen til Medina. Velkommen til Medina. Dag! Jesper Mosgaard her, a.k.a. Bamsefar, undertegnet her af matematik, fysik, kemi, biologi og idrætslærer i 9. B. Jeg har en kendt fortid som den super seje trommeslager i det kendte band Hatesphere, hvis I kender det. Musikken spiller jeg ikke længere. Nu vil jeg kalde mig selv for fritidsastronom og fuldtidshader af popmusik og kollegaer. Cruiser med gøben gennem på rumpulvejret. De gav deres liv og sjæl. Ej, for helvede, stop nu fra det lærer om det her. Jeg kan ikke høre på det. Jeg kan jo godt lide at starte morgenen ud med at fortælle en lille anekdote. Det giver sådan en rigtig god energi. Her i toget i morges, der sad jeg og opfandt det her nye spil. Som jeg ved, så er det jo mig, der opfandt Besserwisser, men der er desværre nogen, der kommer mig i forkøb. Jesper er faktisk ret flækket. Ja, det kan faktisk nogle gange godt være lidt frustrerende, når han sådan spørger noget alvorligt. Jesper. Nej, stop nu det der. Mine forældre har kun døbt mig Jesper én gang. Jesper, jeg er ved at få stresset det her. Kan vi ikke godt snart til på børnens jord? Jo! Det skal vi ikke. Jesper, kan du ikke hjælpe mig? Ja, det kan jeg godt, men det gider jeg ikke. Altså, jeg har jo en rimelig god humor, hvis jeg selv skulle sige det. Mine elever, de griner altid af mine sjove jokes og mine kæmpe kommentarer. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, så er Jesper jo faktisk ikke særlig sjov. Faktisk, så griner vi jo tit af ham bare for at være høflige. Ja, så nogle gange så griner vi mere af ham end med ham. Rigtig meget ved stjerner og planeter, og når der sker noget spændende op på himlen, så kan jeg godt lide at sende en lang meddelelse ud til alle mine kollegaer. Det ved jeg, at de sætter en rigtig stor pris på. Hvad synes du om, at Jesper sender mails ud om astronomi til sine kollegaer? Jamen det synes jeg generelt er noget ekstremt mærkeligt noget. For det første er det sådan, at han burde vide, at mine kollegaer ikke er helt tilfredse med det. Det er altid, der går en-to dage efter han har gjort det, hvor han sidder alene på lærerværelset. Fordi der simpelthen ikke er nogen, der gider at snakke med ham. Jamen, det synes jeg faktisk er ret irriterende. Det, han gør det ofte, men det er også meget vigtigt. Og nu er det jo, men også jo sagt til mig, der siger til ham, at det skal han gøre. Men jeg vidste jo godt, det var irriterende, så derfor vil jeg helst ikke stå i første række. Så det får Jesper lov til. Ja, hej. Jeg hedder Morten Lotz, a.k.a. Molotz,
Og jeg har jo 9. B til de to vigtigste fag her i folkeskolen, nemlig samfundsfag og historie. Er I klar? Har I fundet jeres historie bedre frem? Hvis jeg skulle beskrive Morten med tre ord, så skulle det nok være ekscentrisk og snaksalig, og så er han også en lille smule forvirret. Ja, og hans mest brugte arbejdsredskaber er nok USB-stikket og Dropbox. Jeg er jo helt vild med Dropbox og USB-stikket, og jeg vil beskrive min stil som meget personlig, fordi jeg synes, at de unge dage, de hamrer ned til alle sammen. Nogle gange der kan jeg godt være lidt i tvivl om eleverne, de sådan følger med i, hvad jeg siger i timerne. De sidder lidt og sover nogle gange. Mathilde, hvem var det så, der vandt den verdensbølge? Var det ikke Hitler? Altså, vi kan tit forudsige, hvad han skal til at sige. Ja. Mathilde, kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad Kasper gjorde for livet? Nej. Mathilde, du stiller dig bag det røde kryds. I skal alle sammen bare tage en bid af fagkagen. I skal provokere. I skal udtrykke jeres holdninger. I hamrende ens alle sammen. I kan nok forvente, at jeg skriver 10 siders læsning ind til i morgen i aften kl. 6. Hej hej. Jesper, er der noget særligt, du kan fortælle om Søren Hyllegård? Noget særligt? Ja. Jeg synes faktisk, sådan inden for det sidste års tid, der har han udviklet sådan en eller anden form for storhedsvanvid. Han har haft sådan en idé om, at han har en bestemt plads nede på lærerværelset, der er hans og kun hans. Okay, nu skal du bare huske at forklare. Nu trækker et eller andet med jord og salte, for eksempel. Ikke? Så skal du bare sørge for at få starten af forklaringen. Kan nogen så fortælle, hvorfor jeg også sidder her på jorden? Nej. Så fordi det kunne have været svært, eller til de stod med op. Nogle gange så ved vi ikke helt, hvad Søren kan finde på. Han kan godt være sådan meget sådan demonstrativ. Ja, og nu vil jeg sådan demonstrere en aftryk om et ryk. Hvem skal du forstå? Det bliver dig, Anne. Gør sådan her. Det er et eller andet. Og nu vil jeg demonstrere et lavtryk. Astrid lige spille op den herovre. Det er det lavtryk, vi kommer til herovre. Altså det kan godt være lidt voldsomt nogle gange. Ja. Since you came along, you sex a thing.